Jeg er så glad for, at staten er dum og ineffektiv og har dårlige incitamenter, fordi hvis den virkelig var den effektive stat, som den sikkert tror, den er, eller de mennesker, der arbejder i den, måske tror, den er, det kan jeg næsten ikke forestille mig, de tror efterhånden, fordi alle kan jo se, at det fungerer helvede. Men hvis den var det, så var vi virkelig, virkelig fucked. Aftalepartierne er enige om, at et coronapas vil bidrage til epidemikontrollen til så store dele af erhvervene og kulturlivet kan genåbne tidligere end ellers. Coronapasset skal vise, om borgeren er færdigvaccineret, har overstået infektion eller er testet negativ inden for 72 timer. Både PCR og antigentest. Så man skal simpelthen have begge to, eller hvad? Eller er begge to, der er gældende? Både PCR, det må være enten eller, det må mene det sådan. Ja, det vil være lidt mærkeligt. Hvor en vatpind i numsen og en vatpind i næsen. Og, ja, og hjørne og det hele. Ja, så kan du spytte dit glas også, og vi skal have en blodprøve. Børn under 15 år vil være undtaget. Den konkrete praktiske implementering af kravet om coronapas i de forskellige sektorer drøftes i sektorpartnerskaberne. Det er et flot ord. Fra ultimo marts vil appen Min Sundhed fungerer. Jeg vil så sige, fra nu marts, så fungerer den slet ikke, fordi hele lortet gik ned. jeg har nogle billeder af det her, af Min Sundhed. Det kan du se min skærm nu? Nej, jeg lader som om, jeg kan. Du kan ikke se det nu, men altså, jeg har nogle screenshots fra Min Sundhed-appen, hvor der står, at der er en estimeret ventetid på 3 minutter, og så har jeg også et screenshot, hvor at det hele bare er gået ned. Ups, appen kunne ikke få forbindelse til serveren. Vent 1 minut og prøv igen. Så prøv at forestille jer, at det her kommer til at være det, man skal bruge til at komme ind på en restaurant, eller på en udendørsservering, eller sådan noget. Og vi ved jo alle sammen, at det offentlige simpelthen er 100 meter mestre i at lave dårlige IT-løsninger. Ja, det eneste parameter, de er gode til at optimere inden for IT-løsninger, det er prisen. Intet andet er de gode til. Altså, der er det her eksempel på med politiet, der skulle have nyt sagsbehandlingssystem. Det kom til at hedde Polsag. Det hedder Polsas nu, hvilket er sådan et ekstremt gammelt, besværligt miskmask af systemer. Det er helt vildt dårligt. Men det var man altså ved at udvikle for nogle år siden, og det kom til at koste noget med 536 millioner, og det blev bare kørt på lossepladsen. Altså, det kommer ikke til at virke på noget som helst tidspunkt, så jeg frygter lidt for, hvor dårligt det her kommer til at virke. Altså ud over, at jeg synes, det er fuldstændig unødvendigt, og tyranni og kontrol, og ligesom det her system over i Kina, hvor at de gode og lydige borgere, de kan få lov til at rejse rundt og gøre ting og sådan noget, mens de ulydige og sådan vrangvillige borgere, der ikke scorer højt nok, de kan ikke få lov til noget. Altså, det lugter sindssygt meget af det. For ultimo marts vil appen Min Sundhed fungere som et funktionelt, men simpelt coronapas. Ultimo maj. Funktionelt? Mere, ja, helt vildt funktionelt. Ja, funktionelt. Ja, men det er jo bare dem i nødskal. Altså, hvis det havde været det private erhverv, jamen, så havde man lavet noget, der virkede, og så havde man ikke haft uendelig penge til at blive ved med at lave lappeløsning på lappeløsning på lappeløsning. Altså, hvor mange mennesker bruger Amazon hver dag? Lad os sige, Amazon, der fucking, I don't know, hvad? 500 millioner. Millioner. Altså, ja, 2-cifrede million. 3-cifrede altså, millionantal. Og den går sgu ikke ned. Den går aldrig nogensinde ned. Men de kan ikke få, hvor mange mennesker har været på den app på samme tid i går? 500.000 eller sådan noget. Altså, det er jo til grin. Men det samme gælder jo altså hver det eneste år, når folk skal ind og se deres forskudsopgørelser. Så er der jo timevis, og så skal man logge på, og det ene og det andet. De kan ikke finde ud af sådan at skalere det op. Altså, en professionel IT-løsning ligger på nogle server, nogle virtuelle server, der kan spule op, altså sådan, hvis den mærker, der er meget run på, så sætter den mere og mere serverkraft til at betjene de her ting og spejler de ting, som folk vil se, men det kan det offentlige altså ikke gøre. Altså, og tænk på YouPorn og Pornhub og sådan noget, altså hvor mange brugere tænker på det hele tiden? Hvad siger du? Jeg siger, jeg tænker på det hele tiden. Ja, det er godt. Det kan jeg se på dig. Du sidder der nede i udkantsdanmark og tænker på det, sådan nogle ting. Fuldstændig. Men tænk på, hvor meget data de skal skubbe igennem. Og, altså, det offentlige IT i forhold til coronapasser, i forhold til forskudsopgørelser, der er del med ikke mange kilobytes, der skal skubbes ud til folk. Men en streaming service som Pornhub eller YouPorn eller Netflix, for at tage noget, der ikke har så meget bar hud, de skubber jo... Jeg kan ikke engang prefikset for så store antal, altså terabyte, octabyte, et eller andet.
De har helt vilde datamængder, og de får det til at virke, selvfølgelig fordi de har et økonomisk incitament til at få det til at fungere. Det har det offentlige overhovedet ikke. Så jeg tror også i det her tilfælde med coronapasset, at vi kan faktisk være så heldige, at vi bliver reddet af det offentliges inkompetence igen. Fordi som jeg har sagt en del gange før, så har vi ikke alt den stat, vi betaler for. Fordi vi betaler for sindssygt meget. Altså staten i Danmark er jo ekstremt dyr og ekstremt krævende og ressourceforbrugende. Så hvis vi havde en effektiv stat, der gjorde alt det, den egentlig siger, den vil gøre, så ville vi være sådan rimelig fucked i forhold til overvågning og i forhold til straf af offerløse forbrydelser og alle sådan nogle ting. Men heldigvis er de temmelig ineffektive og temmelig dårlige til. Så du hylder statens inkompetence? Ja. Er du sindssyg? Jeg er så glad for, at staten er dum og ineffektiv og har dårlige incitamenter, fordi hvis den virkelig var den effektive stat, som den sikkert tror, den er, eller de mennesker, der arbejder i den, måske tror, den er, det kan jeg næsten ikke forestille mig, de tror efterhånden, fordi alle kan jo se, at det fungerer helvede til. Men hvis den var det, så var vi virkelig, virkelig fucked. Men der bliver skrevet her, at den skal i forbindelse tages højde for fælles europæiske standarder med videre. Aftalepartierne er enige om, at færdigvaccinerede borgere, der ikke anvender de digitale løsninger, skal have en let og ubureaukratisk adgang til at dokumentere deres vaccination. Det kunne være dig, Lars, for eksempel, hvis du skulle ud og have et stykke papir i stedet for en app. Mm-hmm. Fordi du er jo en af de borgere, som ikke anvender de digitale løsninger. Du er over 40 år jo. Så, jeg kan se, hvor dårligt jeg er til at skifte rundt mellem de billeder her, så det kan man sagtens bilde med. Skal dokumentere, det kan for eksempel være sikres, at vaccinationspasset tilsendes med fysisk post efter gennemført vaccinationsforløb. Ligeledes skal borgere, der ikke anvender de digitale løsninger, kunne anvende fysisk dokumentation for en negativ test. Ja. Det vil nok også sige, at man sandsynligvis, ligesom da vi var ude at rejse, altså at vi kan, man bare viser et screenshot på sin telefon af en test, man har fået taget, og så laver man lidt fikumdik med en PDF-viewer, der så bare hele tiden opdaterer den dato, der står i den dims der, fordi man skal også huske på, hvilken motivation dem, der skal se de her ting, har, altså restauranterne eller fitnesscentrene eller hvem det nu bliver, de mennesker, de har jo cirka nul motivation til at være super grundige i deres kontrol af de her vaccinationspas. Så jeg tror også lidt, det bliver reddet af, at der er mange af de her mennesker, der bare rigtig gerne vil have nogle kunder. Så hvis de ser en eller anden spasser, det kunne være mig, vise dem et screenshot af et eller andet, hvor der står noget PCR og et eller andet, så siger de bare, ved du hvad, Lars, det er fint. Du kommer bare ind nu, og så bruger du bare alle dine penge ind hos mig. Så jeg tror faktisk også, at det er noget, der virker til vores fordel, om man så må sige, fordi de har ikke særlig stor motivation til at være sådan et sådan meget nazistiske i deres tilgang til at kontrollere, om det er det rigtige, eller man har det, altså man skal også have et navn, ikke? Altså man burde også kunne vise kørekort og billed-ID, fordi man kan også låne de her pas ud til folk og sådan noget. Jeg tror overhovedet ikke et sekund på, at de kommer til at være særlig effektive i deres kontrol. Men så bliver det spændende at se, hvor meget myndighederne egentlig står ned på, at virksomhederne ikke kontrollerer det rigtigt i bund. Altså om myndighederne kunne finde på at komme ud til restauranterne, til fortovscaféerne, fordi... Men det tror vi jo godt, at de kunne finde på. Altså, det tror vi godt. De er meget glade for at kontrollere folk med deres... hvad var det, de kaldte for? Alfa Omega-patruljer, eller sådan noget. Hvad fanden det er, det hedder inde på... Romeo-patruljer. Dem, der før i tiden tog sig af slagsmål og sådan noget i nattelivet, nu tager det sig af og chikanerer... Folk er onde og dræber gamle mennesker ved at have et liv. Fordi det, der kunne få folk til at være grundige i deres kontrol, hvilket de ellers ikke har et incitament til, det er jo, at de får nogle gigantiske bøder, hvis politiet kommer ud og siger, stikprøvekontrol, nu skal vi se dig og dig i din dokumentation, og så hvis man ikke har nogen, eller at det er en forkert eller falsk dokumentation, hvis man så bare giver den erhvervsdrivende et ordentligt slag oven i hovedet og siger, det er sgu lige 10.000 bobs per person, der ikke har en lovhjem til at komme ind. Ja, så kunne man forestille sig, at de måske kunne være lidt mere grundige i deres kontrol, men jeg håber og tror på, at vi bliver reddet af det offentliges inkompetence. Så det er sådan lidt et tilfælde af,
at det er sådan lidt spil for galleriet, ikke? Ligesom kontrol i lufthavnen, det er også for det meste, det er jo bare sådan et sikkerhedsteater. Så opfører man sådan et sikkerheds-trygheds-teaterstykke, og så er alle glade, fordi man ser jo, at folk har ting, og det er blevet gennemført, og så er det ansvarligt det hele, og så går det jo nok alt sammen. Så jeg håber virkelig, det bliver på den måde, at det bliver sådan lidt for sjov nærmest, og ikke bliver håndhævet på en særlig effektiv måde. I august 2021 aftaler aftalepartierne, hvilke konsekvenser det skal have for coronapasset, at alle borgere, der ønsker det, er færdigvaccineret. Aftalepartierne er således enige om en solnedgangsklausul. De kommer med mange solnedgangsklausuler i øjeblikket, som ikke rigtig har noget som helst at gøre. Men det er dog positivt, at de overhovedet er med. Altså, at det ikke bare er en lov, der får lov til at løbe. Der er sådan en eller anden måske udsigt til, at den ikke kommer til at vare evigt, når de nævner de her solnedgangsklausuler. Men så kan det selvfølgelig bare blive forlænget alt det der. Det ved vi jo godt. Men bare det, at det bliver nævnt, er dog lidt opmuntrende. På anvendelsen af coronapasset til andre aktiviteter end turisme og rejser. Aftalepartierne vil desuden i maj og juni 2021 drøfte erfaringerne med anvendelsen af coronapasset til stilling til dets fortsatte omfang og brug. Ja, jeg tror, vi kommer til at have coronapas i lang tid. Og så bliver det et fugleinfluenza-pas, og så bliver det COVID-21-passet. Altså, når de først har det her værktøj i deres klamme værktøjskasse, så ved alle, der følger lidt med i politik og lovgivning, jo godt, at de ikke kommer til at lægge det fra sig igen. Det er noget, der kommer til at ligge og stige på dem ned i værktøjskassen, og så tænker de hele tiden, kan vi ikke bruge det her til noget mere kontrol med borgerne? Kan vi ikke bruge det her til andre ting? Ligesom ANPG kommer til at blive udvidet, altså nummerpladekontrollerne, det kommer til at blive brugt til alle mulige ting, det ikke var tiltænkt. Og antiterrorlovgivningen og coronalovgivningen i forhold til dobbeltstraf bliver jo allerede nu brugt på ting, det ikke er tiltænkt. Så der er hele tiden den her risiko, eller det er nærmest ikke en risiko, det er nærmest en garanti for mission creep. Altså når missionen originalt er opfyldt, så tænker man, nu har vi jo alle de her mekanismer på plads, så udvider vi bare stille og roligt området for, hvornår vi må implementere de her ting. Så det kommer helt sikkert også til at ske her. Det er nærmest sikkert som amen i kirken.